I denne video skal vi se på, hvordan man kan tegne grafen for en gaffelfunktion i en spejre, altså en stykvist lineær funktion. Og vi har et eksempel på en, hvor forskriften er skrevet herovre til højre. For at tegne denne spejre, går jeg først ind og åbner en side med grafer. Så er forskriften her, så skal jeg finde et, skabelonen. Og hvis vi klikker på skabelonfanen her, så ligger skabelonen til det, vi skal bruge her, øverst til højre. Så jeg dobbeltklikker, der trækker nord. Så har vi fire firkanter. Vi har den øvre forskrift med dens betingelse, og vi har den nedre forskrift med dens betingelse. Så heroppe skriver jeg så, hvad er det? 2x plus 1. Så bruger jeg piltasterne til at gå over i dens betingelse, og det er x mindre end 3. Så bruger jeg piltasterne til at gå ned her, og så skriver jeg så den nedre forskrift, minus x plus 5. Og så går jeg over betingelsen og siger, at det er jo, når x er større end eller lige med 3. Så jeg x, og så skruer jeg større end, det vil sige shift, og så skruer jeg tasten Og så laver jeg et lidestegn, og så skruer jeg 3. Og så har jeg den her, og så kan man sige, at den er jo diskontinueret. Det vil sige, at øh, man kan ikke tegne grafen uden at løfte blyanten fra papiret. Den har et hop, der hvor at, øh, man skifter fra den øvre forskrift til den nedre forskrift. Nu kan man ikke rigtig se øh, 2x plus 1, så jeg tager lige og udvider min y akse lidt, for eksempel op til 10. Sådan. Og øhm, nu er det jo sådan, at når man tager den her, så er funktionen jo også gemt i den forskrift, der hedder f1 af x. Så hvis jeg tager at øhm, deler siden her op i to dele, og herover måske tager en beregnet side, så vi rydder hurtigt rundt her, sådan der. Herinde, hvis jeg skriver f1, så bliver den fed, for at sige, hov, det er den funktion, som jeg kender. Du har gemt en funktion med det navn i den her opgave. Så hvis jeg bare skriver f1 parentes x, så får jeg forskriften. Så hvis jeg prøver at udregne det som f1 er, hvad skal vi sige, 1, det giver 3, fordi hvis jeg indsætter 1 i forskriften, så skal jeg først tjekke, hvad for en betingelse er opfyldt. Det er den øverste, fordi at 1 er mindre end 3, så siger man 2 gange 1 plus 1, det giver 3. Hvis jeg siger f af, hvad skal vi sige, 5, Hov, oh, undskyld, F1 er 5. Så bliver det 0. Så til, det kan også tjekke efter, at 1, 2, 3, 4, 5. Der har grafen, at y-værdien 0. Jeg kan også se det med, at 5, hvilken betingelse passer det på? Det passer med den her med x. 5 er større end eller lige med 3. Og så må man så sætte 5 ind. 5 minus 5, det vil give 0. Hvis jeg indsætter 3, f1 af 3, så får jeg 2. Og sige, 3, det er jo her, hvor den har denne er højde og den her højde. Men den siger altså, at højden er 2. Fordi hvis jeg indsætter 3 i funktionen, hvad for en betingelse passer Så her? Den her passer ikke, for 3 er ikke mindre end sig selv. Men 3 er større end eller lige med sig selv. Så vil så sætte 3 ind i forskriften her og sige 5 minus 3, og det vil give 2. Så har vi lige at fjerne den her. Sådan.